Kæmpestore Rasmus Klump Findebo. Ja, det var godt. Det er jo størrelsen. Var den god hjemme hos dig? Det er bare noget, der kan ske om mig. Fine til at bygge en ny reol til dig nu. Vi er nødt til at finde dit værelse, til der kan stå på til skabet længere. Du må se, du må se. Det var det eller tæt. Sådan er det. Og der har vi forvejen. Du skal lige åbne, så hun kan se. Helt sikkert. Ej, skal vi lige give den? Eller... Ej. Skal vi lige give den bunden op? Så kan man... Ja, det er ikke. Altså, der skal jeg... Ja, det er der. Hvor er... Eller noget bedre. Ja, han sover. Ja, det er meget. Det kan bare sidde lidt. Han tør. Nej, så er det her sover. Altså, alle kyllingerne skal... Og Rasmus Klump. Det er helt fantastisk. Skal man så finde de ting, der står nede? Det er Rasmus Klump. Og det er simpelthen, vi kan finde målvaren. Okay, det er måske lige. Jeg arbejder også på den. Det er jo ikke dig. Jeg gør allerede helt